Hej og velkommen til. Den her gang skal vi kigge lidt på knuder af forskellige slags. Og det her bliver en sløjfe. Det er jo også en slags knude. Så du laver en lykke, og så tager du rundt om med den anden. Og så skal du lægge den jo omme bagved og skal fremad. Lidt ligesom når man laver en almindelig knude. Så hiver vi den igennem her, og det er det, der kan være lidt tricky, og strammer til. Og så sidder den sådan og er en sløjfe. Det er ikke så svært. Man skal bare lige øve sig lidt på det, og lige have gennemskuet, at man skal lave med den ene snor, skal man lave en lykke, og så skal man tage den anden og snurre rundt om. Og nu vil jeg så lave sådan en dobbelt en, og det gør jeg bare ved at tage de der ligesom ører, den har, og så binder en knude. Og det gør jeg, fordi at den er faktisk relativt nem at få op igen. Der hiver man egentlig bare i de der løse snore, så er den hævet op igen. Det var meget nemt, ikke? Og knuden, den kommer også op her. Se, jeg tænker egentlig, at vi skal prøve det en gang til, og helt fra starten. Så vi laver en knude, og det gør vi jo ved, at den bagved skal ned og igennem, altså om på den side og igennem der, og så strammes til. Sådan der. Og så skal vi lave et øre. Kunne man ikke kalde det det? Og den anden, den tager vi rundt om. Og nu ligger den jo bagved, lidt ligesom når vi laver alle mulige andre knuder. Og så skal den egentlig ind under sig selv igen. Og på den måde blive til det andet øre. Så nu kommer loopen her på den anden side, der kommer øret frem der. Og så hiver vi forsigtigt til. Jeg arbejder lidt med at få den til at passe ordentligt. Vi prøver igen. Hvis man ikke er tilfreds, så er det bare at gøre det en gang til. Se, så binder vi lige igen. Vi laver et øre. Vi snurrer den rundt om bagved. Om frem på forsiden. Og så skubber man jo den der igennem. Sådan og hiver til. På den måde får man ligesom to ører. Og ikke andet at gøre end at prøve at blive ved, indtil man har lært det. Sløjfer er gode, fordi de bruges til så meget forskelligt. Så lige vi laver den dobbelt igen. Det er egentlig bare at binde en knude på de ører der. Det vil sige, at den, der ligger bagved, skal foran og om igennem hullet, igennem loopen igen. Og det gode ved det her er, at man kan bare hive det op igen. Ligesom hvis man skal binde sin sko eller en gave, der skal være nem at åbne. Så svært er det jo heller ikke. Man skal bare lige øve sig. Altså et øre. Snu den foran, bagom, og så frem på forsiden igen. Og så igennem. Og få lavet det andet øre. Og der må man lige holde fast og hive lidt. Sådan der. Så har man en sløjfe. Og så er der bare at øve sig. Så bliver man god til det. Nu prøver noget andet nu. Nok om sløjfer. Så når man skal lave mange ting, knytte for eksempel, eller nogle andre spændende ting, så er det meget godt at kunne lave sådan en her. Der sætter man den fast her. Nu sætter den fast på en pind eller en rundstok, kunne det også have været. Det kunne også være en nøgleringsring, som man lige skal sætte den fast i. Det er nu nemt nok. Du kan sætte både tråd og snor og garn fast på den her måde. Det er meget smart at kunne. Den er nem at få op, men til gengæld sidder den rigtig godt fast rundt om sådan en pind. Man kan også bruge den metode til at lave 2 snore, der skal sættes sammen. Og det kan man godt få brug for en gang imellem. Det er sådan set bare jo samme metode, ligesom rundt om pinden. Og så igennem, altså man laver et loop og igennem og hive til. Der er utrolig mange knuder, der egentlig handler om at få lavet sådan en lykke, hvor man så får puttet den ind i. Det må jeg lave nogle flere videoer om, det her med at få lavet nogle knuder og nogle lykker og noget knytninger. Det er altid sjovt at lære at knytte. Der må man være knudemester level 3, hvis man kan knytte, fordi knytning, det er egentlig bare at lave en masse knuder. Og til sidst vil jeg vise, hvordan man flytter en knude, fordi meget, meget ofte har jeg set både børn og voksne komme til at lægge knuden. Altså man laver den, når man synes, man rammer rigtigt, men alligevel ender den jo helt langt op på snoren. Så hvis jeg nu gerne vil have knuden længere ned mod enden, så inden jeg får strammet det fuldstændig, så sætter jeg en nål i. Her er det så en pind.
Men hvis tråden er tyndere, for eksempel hvis jeg laver noget med perler, så sætter jeg en synål ind i, eller en knappenål ind i knuden, og så hiver jeg lige så stille i den. Ikke stramme for meget til med det samme, men på den måde kan man faktisk skubbe den længere ned af snoren. Det synes jeg altså er et tip, jeg har brugt mange gange, og var meget glad dengang, jeg lærte det at kende. Det gør livet meget lettere, sådan knudemæssigt i hvert fald. Og når man skal knude op igen, så tager man jo fat i de her ligesom forhøjninger, der kommer. Og så gælder det bare om at vrikke det fra hinanden, stille og roligt. Lige pludselig så, whoopty. Det var så lidt om knuder og sløjfer, og nu skal du bare øve dig. Vi ses. Hej hej.